Og du har så levet i anden verdenskrig? Ja. Hvordan var det? Hvor boede du, i byen eller ude på landet? Jeg boede i Odense. I Odense? Ja. Nå, hvordan var det at bo i Odense dengang? Jamen, der var jo af og til, at der kom maskiner ind over. De kom for at pumpe. Tyskerne, de havde noget, der hed Eiffeltårnet, de i Odense. Ja. Og der, det ville englænderne jo gerne have væk, fordi for at gøre chancen mindre for tyskerne til at overtage. Ja. Og så kom de og bumpede det der Eiffeltårn. Mm. Nej, undskyld, Eiffeltårn. Det hedder Fus. Sådan er det. Det hedder ikke Eiffeltårn. Nej, Eiffeltårn. Nej. Det var et meget højt tårn, der var i Odense. Ja. Jeg synes ikke, det hedder Fynstårnet. Den huske, kan jeg ikke huske, hvad det hed. Mm-hmm. Men der tabte de desværre en bombe, så den faldt ned i et villakvarter. Ja. Så kan jeg fortælle dig, at tyskerne de tog vores skole. Ja, skole. Det var en meget stor skole. Så vi havde ikke noget sted at gå. Ja. Så blev det sådan arrangeret rundt omkring. Vores klasse kom til at gå over i kælderen hos en familie. Der sagde, I må gerne låne vores kælder. Mm. Så gik vi der, skiftevis formiddag og eftermiddag, for at udnytte det så meget som muligt. Ja, det er da godt at høre. Jeg får lidt inflation, det er meget. Du kan bruge. Ja, det er godt. Ja, ja tak for det. Hej. Hej. Odinstårnet. Ja. Odinstårnet, okay. Skår lige ned. Jeg må være opkaldt efter Gud, Odin, og ja. Så Odense også, ikke? Mhm. Odinstårnet. Ja. Okay.